Nå, men varmt velkommen alle sammen til den allerførste danske præsentation af WeFi DeoBank, som er verdens første decentraliserede on-chain bank. Mange, mange ord, som I måske ikke sådan helt ved, hvad det betyder, men jeg håber, at vi kan skabe lidt klarhed omkring det i dag. WeFi står faktisk for We Finance. Decentraliseret bank betyder i princippet, at det ligger ude på blockchain. Så det kan bygge en bro mellem det traditionelle banksystem og kryptoverden. Det betyder altså alligevel ikke, at man er nødt til at også forholde sig til en masse ting til krypto, og man skal vide en masse ting om det, før at kunne være med. Men de er altså partners med, de har direkte kontrakt og licenser med Visa, de har forsikringer på Fireblocks, har blevet skrevet om på Forbes Magazine, på Nasdaq, har masser af den slags. Og jeg kommer at forklare også, sådan, hvilke der står bagved lidt senere. Selvfølgelig skal jeg også sige, at det her er ikke nogen finansielle råd, eller jeg er ikke nogen ekspert, eller noget som helst. Jeg har stødt på det her for 2 måneder siden, og vil bare dele det her. Så det er jo vigtigt, at I også kigger og gør jeres egen research, og tager ansvar for jeres investeringer, eller mulige investeringer, og også mærke efter, om det her er rigtigt for jer. Det her er en mulighed, men hvis det ikke er det rigtige for jer, så er det også helt fint. Så hvad er WeFi? Så det er altså ikke kun en bank. Det er et ekosystem. Og det er, som jeg sagde også, sådan, det er lige meget, hvor meget erfaring du har, men du kan så bruge inden for kryptoverden. Her kan du bare bruge det som en helt almindelig bank, når den del er launchet, skal jeg jo også sige. Og det ligger altså på det, der hedder Web3. Og hvad er så Web3? Web3 er den næste, altså vi har, dengang internettet startede, så lå det på det, der hedder Web 1. Og det var der vi kunne læse ting, og man kunne måske skrive nogle ting, men det var ikke interaktivt. Det var det, der kom så med sociale medier og alle forskellige hjemmesider, og der man kan også have chats og alt muligt. Det er Web 2. Det, der gør Web3 anderledes, det er, at det ligger på blockchain, så det er decentraliseret. Det betyder altså, at du ejer din data. Du ejer din information, og derfor er det ikke nogen, der bare kan komme og tage i den her relation, altså bare gå ind og tage dine penge, eller lukke dit konto, eller noget af den stil. Eller om det, hvis nu siger på sociale medier, som også kan ligge på Web3, men i Web2, så her ved vi jo, at de tager vores information, vores billeder, alt det, vi bruger vores energi på, det tager de og sælger videre. Det er en af de største indkomstmuligheder i dag, det er data. Det er jo derfor, det hedder så, at det er såkaldt gratis at være på sociale medier, men vi betaler altså et meget højt pris. Så kan vi jo så tænke, at det er jo en fantastisk mulighed, når man så også får en bank, der ligger på Web3 i stedet for jeg ved ikke, hvor mange om jer, men vi har haft rigtig mange bank, så helt pludselig, så skal de vide alt om dig, og de skal have detaljeret information om, hvad du har brugt hvad du har brugt de penge til. Jeg havde eksempelvis på Wise for et stykke tid siden, der
de tog pengene, og jeg troede bare, at betalingen var gået igennem, og det var altså til en svensk AB, altså en APS-virksomhed, så det var jo ikke sådan noget mærkeligt på nogen som helst måde. Og alligevel så skulle det have en detaljeret information og faktura på, hvad jeg havde brugt de der 1.500 svenske kroner på. Og jeg tror, og helt pludselig så lukker PayPal et businesskonto uden advarsel. Og der havde vi 10.000 euro, og de beholdt bare de penge i et halvt år, før de betalte tilbage. Den her slags har begyndt jo som blive mere og mere almindeligt, og jeg tror, vi er flere og flere, som er rimelig frustrerede. De er jo også det er meget imod krypto. For krypto er jo ikke så nemt at kontrollere som vores almindelige bankkonto, så derfor så er det jo meget, meget er det imod det, og derfor så er det også svært at bruge krypto for dem, der vil det. Så i dag så har vi altså over 4,5 milliarder mennesker, som bruger almindelige banker. Men det er kun 15% af dem, der bruger krypto. Og vi har også 1,5 milliard mennesker, der ikke har et bankkonto, fordi at de har ikke den rigtige dokumentation, eller så har det ikke nogen adresse, og så har du ikke en adresse, så kan du ikke få et bankkonto, men du kan ikke få en adresse, hvis du ikke har en bankkonto. Så det ligesom, det går i cirkler, det der. Og det er derfor, de her mænd har skabt WeFi. Og hvilke er de så? Ham i midten, Reeves Collins, han er altså founder af WeFi. Han var founder af Tether, som var verdens første stablecoin. Og hvad er en stablecoin? En stablecoin er som en digital dollar, kan man så sige, for det er den, som man sammenligner alle krypto står. Om det er en bitcoin, hvad har den for en værdi i dag? Lad os nu sige, at den ligger på $90,000 i dag. Hvad er det der $90? Det er det, der hedder USDT. Og det er altså ham, som står bag ved den her bank, som opfandt USDT. En anden lidt interessant detalje er, at i EU er de ikke så glade for, at vi bruger USDT. Så de vil gerne, at vi bruger USDC som en anden stablecoin. Det vil de gerne, fordi at den her USDT, som Reeves Collins står bagved, den er ikke så nem at kontrollere og styre som den anden. Så derfor så kan de ikke lide den i Europa, så det gør det endnu lidt sværere, så de kan ikke lide ham. Men det gør jo, at mange af os, vi godt kan lide ham, kan man jo så sige. Roman Rosov er tidligere produktdirektør på Wise, som er en online-bank. Og så har du Joseph Mirakov, hvad man nu udtaler hans navn. Han har tidligere arbejdet med trading-finanser. Så I kan se her, nu begynder vi det sådan her rimelig mange, de ved, hvad de gør, de her mænd. Khaled Suleiman, han er inden for den traditionelle bankverden, og han har tidligere været CEO på National Bank of Abu Dhabi. Og Abu Dhabi, det er jo ikke bare de ved, hvad penge er. Man kan sammenligne dem med, at de er som Dubai er som en fattig lillebror til Abu Dhabi. Så de har rimelig godt med penge, og der har han så været bankchef, og har også arbejdet på rigtig mange banker i Schweiz, og startet 2 banker også. Så han ved også, hvad han gør inden for sit felt. Og så har vi Maxim Sadakov, som er fra Ukraine, og
har tidligere arbejdet med de her sådan online-fakturer og forskellige sådan automatiseringssoftware og den slags. Og her i sidste weekend, så mødte vi faktisk ham. Vi fik skrevet på et NDA, så det er rigtig mange ting, jeg ikke må fortælle, men det er så vildt. Det er simpelthen det vildeste, jeg har været oplevet i mit liv. Og han er mega sød. Altså, sådan meget, meget professionel, men han har et godt hjerte. Det var faktisk en af hovedgrundene, hvorfor jeg ville tage derned. Det var for at mærke, hvilket det er, der står bagved, og mærke deres energi. Men hvad med sådan, den lovlige del? De har rigtig, rigtig mange licenser, der kommer. Men det findes allerede i et WASP i Tjekkiet. WASP, det handler om en slags betalingsregistreringslicens. De har en licens, som hedder MSB i Canada. De har også lige fået en licens, som hedder PSP fra den kanadensiske nationalbank, som er meget, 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 meget svær at få. Det var den 20. virksomhed, som har fået den. Så det er ikke de har valgt at gøre, og I kan se, altså det er også i Hongkong, i Ameriken og St. Vincent og så videre. Det findes også, kommer i Vietnam, de har hovedkontor i Dubai og så videre. Grunden til, hvorfor det er rigtig mange forskellige licenser på forskellige steder, handler jo om, at skal du sætte et helt nyt system sammen, som er helt lovligt og vandtæt, så skal man også være sådan lidt kreativ og få det hele til og sådan mange puslebidder til at hænge sammen. Det Wi-Fi har så valgt at gøre, det er, at de har kigget på markedet. Men du har altså Western Union og PayPal og den slags money transfers, altså der man sender penge. Det er en milliardindustri. Du har kryptoverdenen, det er altså på Binance og Coinbase, Kraken, alle de her kryptoexchanger, som de fleste faktisk også, eller rigtig mange af dem, er centraliseret. Men det er en kæmpe marked bare i det der fees, som det er afgifter, som når man skifter eller flytter, eller man køber noget. Så det er afgifter, vi snakker om her. Så det er den her slags penge hvert år. I banken, så har vi altså flere trillioner dollar per år i det her forskellige afgifter, som vi betaler. Og det har de synes, at det kan ikke være rigtigt, at for det første, at vi skal betale så mange afgifter, men også, at det er jo ikke et sted, der man kan gøre det hele. Så det er det, så Wi-Fi kan. Man kan have et Visa-kryptokort. Det ligger også så på blockchain, så det ligger i decentraliseret. Det vil sige, at banken kan ikke bare gå ind og tage dine penge eller lukke dit konto, men du bruger det ellers helt som du plejer i en butik. Lige nu, så har vi kun digitale kort, men det kommer altså i næste år, kommer alle de her ting. Og det var en af de ting, det jeg også fortalte her i weekenden, at det kommer at starte med Europa, at lancere alle de her bankløsninger i Europa. Og hvorfor det? Jo, for det er det sværeste sted at få alle licenser og få igennem, altså så det bliver godkendt. Så når man har klaret det i det sværeste land, så går det meget hurtigt med alle andre lande.
Og det tænker jeg jo, at det er jo totalt genialt, så det er jo heldigt for os også, at vi er de første, som får. For før har de sagt, at det kommer at starte i Asien, men de har så valgt den her vej i stedet for, så det er vi super, super glade for. Det kan betyde også, at du kan bruge Apple Pay og Google Pay og betale med. Du kommer også kunne tage lån. Både som er, du har sikkerhed og ikke. Og jeg kommer at forklare lidt senere, hvordan du kan sætte sikkerhed. En helt almindelige bankfunktioner. Med IBAN-nummer, der kan man også have sådan ATM, eller sådan bankomater, hvad hedder det på dansk, sådan udtags. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder på dansk. Jeg har snakket så meget svensk her det sidste. Hæveautomater. Ja, tak. Hæveautomater. Og det er også svært at sige det, måske derfor jeg ikke vil sige det. Øhm, ja, og så findes det så forskellige muligheder, så man kan både tjene penge og ja, lave sådan passiv indkomst ting. Og en af de ting er, at det her er en bank. Og så når de sidder har færdigt banken, så finder du ud af, at måske, hvordan skal vi så få ud det her til at skabe en masse kunder? Og så var det så en, som kom op med ideen, hvorfor gør vi det ikke med et referral-program? Og så skal det jo være attraktivt for folk at komme ind, før alle bankens funktioner fungerer, og derfor så har de så valgt at skabe en token. Og en token er lige, det er som en coin, altså det er som Bitcoin, Ethereum er de her cryptocurrencies. Og det kommer de så have sin egen token, som vi kommer at kunne bruge. Det vi har så fået en mulighed at gøre, det er, at man køber det, der hedder en ITO. ITO står for Initial Technology Offering. Og der man så køber en såkaldt node, og det er ligesom som en andel i en gold mine, en guldgrue, hvad hedder det. En ITO er ligesom en lille dværg, som står og hakker frem guld i 7 år mere. Det er 8 år totalt. Vi er 1 år ind i processen. Det er det her, som vi kan være med at få tage del af de her tokens. Det er ikke noget, man behøver at gøre, hvilket jeg synes er fantastisk. Ikke sådan, at du skal sidde og trade og ud og ind og alt det der. Vi har bare mulighed for at sidde og kigge på, når den står og miner de her tokens for os. Hvad du skal bruge de her tokens til så? Fordi at det her er en bank. Det er en decentraliseret bank. Det betyder, at du kan faktisk bruge de her tokens til meget, meget, meget mere end mange andre, og det der tokens, der ligger på markedet. For det kommer at bruges til forskellige afgifter i banken, at man betaler det i det her tokens. Du kommer at kunne bruge det til, at alle du købe ind for, og du kan have det som sikkerhed i lån. Og det er stort. For så det betyder også, at WeFi ser det her som en kæmpe værdi på den her token. Og jeg ved ikke, hvor meget I ved om krypto og sådan noget, men det er jo over 90% af alle kryptotokens, de går op, og så crasher de. Og det er, fordi du kan ikke bruge det til noget. Og det bliver sådan en hype, og så forsvinder det. Og derfor har de sat ind rigtig, rigtig mange strategier og måder, som gør, at de ser til, at den her
har, at vi kan bruge dem, som gør, at det skaber en højere og højere værdi hele tiden. Du kan også gå ud på markedet her. CoinMarketCap er en sådan kryptoplatform for alle tokens i hele verden. Det er sådan bare en helt almindelig hjemmeside. Har intet med WeFi at gøre på den måde. Men det I kan se er, at i august, så lå værdien på den her token 0,59. Og det går jo altid op og ned. Sådan er det jo i den her marked. Det er sådan det samme med aktier. Det går op og ned, og på Forex og alt muligt. I 10. november, så står den i 81. Og i går, så stod den i 52 cirka. I kan også se her, at den lå på, at det findes altså over 6.000 tokens ude på markedet. Den lå på plads 800 af alle tokens. I november 270. Nu er den altså oppe på plads 215. Og det betyder, at den her er meget, meget, meget stærk. I kan også se på den der sådan graf her, at den går sådan rimelig højt op på et år. Eller for det er fra januar, det der. Så hvis man nu køber de her ITOs, så står den så og arbejder for dig frem til 2032. Og det er sådan, at de har en pris på et blok. Det er så 14 millioner noget units, som det var så mange, som det var. Det er 42 millioner ligger på et blok til den pris. Når det er slut, så stiger prisen. Så det betyder, at du får mindre for dine penge, jo længere du venter. Så for samme sum. Og det bliver kortet, og det er flere mennesker, der skal dele på de her tokens, som bliver minet. Det, som man kan gøre det er, at man låser sine tokens, som kommer ud, som står og miner hver dag, hele tiden. Og så får man jo flere år, du låser dem, jo højere ekstra bonus får du med flere ITOs. Og frem til den 5. januar, så koster det heller ikke noget, hvis man vil betale med sit almindelige kort og købe det her ITOs, så er det ikke en afgift, som normalt ligger på en 2, 3, 4% forskellige banker tager. Sådan her ser det ud i ens back office eller på sin app. Det her er en del af bankappen. Og der kan vi se, at den her mining, det står og snurrer der i døgnet rundt. Og så handler det om, at du har forskellige antal ITOs. Og så det her prisen ude på markedet, det der står overall USDT, det er markedsprisen på de tokens, som den har stået minet. Her i det her eksempel, så er det så 437, som har stået minet under 6-7 uger, hvis jeg husker det rigtigt. Og den her har stået så i over, den har stået og minet i over 8 uger, 9 uger, 10 uger måske. Noget i den stil. Så I kan jo se, at det er en rimelig... selvfølgelig er det jo afhængigt, hvor meget man investerer, eller man køber ITOs for. Så man kan købe for så lidt som $50. Og det findes dem, der går ind med op til det går op med over 1 million, tror jeg, det dollar. Dem, som har investeret mest. Så
det her er også sådan en meget, meget interessant ting, som de har valgt at gøre for os. Og det er, at frem til det, der hedder blok 38, lige nu er vi i blok 20, så det bliver vel som frem til sommer eller noget sted, så får vi andeler i banken. Så vi bliver altså bankmedejer. Og det kan et potentielt værdi af de her, som ligger her, kan ligge på alt fra, at det er $1 per ITOs, eller sådan, op til $80, eller hvad det nu kan blive. Sådan. Og det her er jo bare potentielle værdier, for de går ikke ud og lover noget som helst, for vi ved jo ikke, hvordan det går. De gør alt det rigtige for, at det skal fungere. De har ressourcer til det. Vi snakker, at de er milliardærer, de her mennesker, der står bagved. Så det er jo ikke sådan, at de mangler penge. Så de gør alt det rigtige for, at det skal være stabilt, og det skal have en funktion og fungere. Men igen, det er jo aldrig nogen garantier med noget som helst. Det er særligt i de her tider. Men hvordan kan man så komme ud med det her ting? Du kommer jo så at have det er jo sådan den usynlige del, som er sådan, det er en bankapp, og du kan bruge, som du bruger en almindelig bank, og sammen med krypto og alt muligt på en plads. Men du har også sådan en kortlæser, hvis du er på restaurant eller en butik eller sådan noget, så kan du også have, og så kommer du også kunne betale med dine tokens, som vi står og miner. Du har også ATM-maskiner, der du også kan tage ud kontanter og betale så både med krypto, almindelige fiat-penge og vores tokens. Og sådan her ser det ud. Det her var fra Bangkok i starten af året. Både med ATM-maskiner, og de har også det vending machines. Det er der, men du har vand og snacks og sådan noget. Og det kan man så tænke sådan, hvad har det med en bank at gøre? Men det er faktisk, at grunden er, at det er flere sådan vending machines i verden, end hvad det er ATM-maskiner. Så det betyder, at det er en god reklame. Så det har de så, og der kommer du også kunne betale med dine tokens, du kan betale med alle mulige krypto og almindelige fiat-penge. Og det, der er fedt med den her måde, de har bygget det op på, det er jo, at det er lige meget, om du har sat ind danske kroner på dit konto, så bliver alt bliver vekslet over til den første i verden stablecoin for euro, den europæiske stablecoin, og der ligger den frem til du bruger det. Og det betyder, at for den ligger på blockchain, så det er det sikkert. Der har du nøglerne, der kan de komme ind og tage dine penge. Samtidig når du bruger dit kort, og så er du på ferie, og så kan du have euro ud afgiftsfrit. Så alle de der ekstra udgifter med, at nej, men nu skal jeg det koster 20 euro bare for at tage ud nogle euro, fordi du er et andet land, eller hvad det er, bliver væk. Her i sidste weekend, eller sidste uge var det vel, så var de og snakkede på en kæmpe stor konference i Abu Dhabi. Og der skal vi se på et billede her, at det er vores CEO, Maxim, som er på cover på Abu Dhabi Finance Magazine. Og det er meget prestigefyldt, en af de mest prestigefyldte aviser i Abu Dhabi. Der var Reeves Collins og Maxim Sarakov var og på scenen og snakkede, sad faktisk ved siden af
BlackRock og de her fyre, som hvilket så man kan have en mening om, nu skal jeg ikke sige så meget, men jeg spurgte ind, hvad de står i forhold til den slags, og lad os sige sådan, jeg blev meget glad. Så har vi, at det er en de fik her i august faktisk the Digital Bank of the Year Award, hvilket også er meget prestigefyldt pris. Så hvorfor skal vi så gå med nu? Altså det, som jeg sagde, det er det vildeste projekt, jeg nogensinde har været med om. Og alle jeg har snakket med, for det første, så kan de bare mærke, at hold da op, det er det her, vi har ventet på. Det her er vores mulighed til at have penge og arbejde for os, i stedet for at arbejde for penge. For at være med til opstarten og være delejer i en bank. Ligesom om vi havde fået tilbud til Uber, var med til, når Uber startede, eller Apple, eller Airbnb. Det var ikke sådan, at vi havde jo ikke de penge, der man kunne bare gå ind med nogle milliarder dollar og blive delejer i det der og investere. Nu er det ikke bare, at vi får muligheden at være med at bygge op og dele den her DEO-banken, men vi også har mulighed til at være delejer. Altså det er simpelthen så fantastisk, og jeg personligen, det er ikke sådan, det er bare min personlige holdning, jo mere jeg har sat mig ind i det, jo mere jeg lærer, jeg forstår, jeg har set deres bankapp i live, hvordan den kan fungere. Jeg ved, at det er reelt. Og jeg tænker, at jeg tror, at det her kan blive verdens største bank. Jeg tror, at det her kan blive lige så stort som Bitcoin. Fordi at det er verdens første. Så med det, så tænker jeg, at